I dag handler om fra e-handel til omnichannel. I dag bliver en gennemgang lidt af nogle tendenser, både sådan, hvad skal man sige, på forbrugersiden, på teknologisiden, også på forretning, og ikke mindst hvad kunderne siger. Derudover så bliver det en sand tour de force i eksempler til at belyse det her emne. Sidst men ikke mindst, så kommer vi også til at have grove generaliseringer, sandfærdige naturligvis, omkring kvinder og hvordan de køber ind. Mange af de her eksempler, man kan sige, det er ikke bare eksempler, som man har taget fat i. For eksempel Asos, de gør det super godt på konverteringsraten med deres analytics osv. Fordi alt det her, det ved vi allerede. Mange af de her eksempler, vi kommer med i dag, de er faktisk relativt nye. Tre af eksemplerne, de er så sent som fra september. Det seneste fra 25. september. Så det er helt friske nyheder, vi kommer til at levere her i dag. Den første slide er den eneste, der stort set har noget med dansk og Danmark at gøre. Og det skyldes, man kan sige, det er sagtens, at vi finder eksempler, der er danske. Typisk vil de være kopier af noget, som enten er kommet fra østfra eller vestfra. Så vi har stort set ingen danske eksempler med i dag overhovedet. Nu er det jo sådan, at i sidste uge, der åbnede Folketinget. Og den første opgave, der nok ligger på deres bord, det er vækstplan og finanslov. Det ser umiddelbart ikke sådan super positivt ud, hvis man bor i Europa. Det ser lidt bedre ud i Danmark. Der er nogen, der vil sige, Bjarne og Margrethe og Helle, de vil sige, at det ser bedre ud end det der, for hvis man vedtager deres vækstplan, så står der 2,1 i stedet for. Men det er ikke sådan, at alt bare er sort og gråt og så videre. Der er, man vil sige, lommer af vækst. Og en af de ting, der vækster og bliver ved med at vækste, det her det er så et forecast frem mod 2016 fra Forrester, som man vil sige, forecaster tocifrede vækstrater frem mod 2016 på e-commerce. Og det, der er interessant, det er, hvad er så e-commerce? Fordi det er lige præcis det, hvor vi ser et skift hen imod en sammenblanding. I Danmark har vi relativt gode forudsætninger for at komme med. Og vi er dem i det land i EU, hvor indbyggerne bruger næst mest i gennemsnit på e-commerce. Det er kun England, der bruger mere gennemsnit per indbygger. Der er nogle faktorer, som handler om, at konkurrentbilledet det bliver mudret. Det betyder, at det er lettere at komme ind på markedet. Hvis du vil have en webshop, e-commerce shop, så er der nogen, der kan hjælpe dig med at sætte en op i løbet af få minutter, uden der er behov for kreditkort. Så kan man sige, at så er der så adgang til kunder. Ja, Amazon, eBay, adgang til 1 million kunder i løbet af ingen tid. Hvad så med det her med at få varen sendt ud af det ene? Jamen, der er services, som før måske handlede om, at du skulle have nogle meget dedikerede partnerskaber. De er nu mere bare sådan, jamen vi er bare en logistikservice, og vi tilbyder egentlig vores ekspertise, uanset om du er nystartet, eller om du er flere tusind mands virksomhed. Hvad skal man så sælge? Jamen, not to worry. Der er nogle af de her såkaldte dropshippers, som tager ansvaret og risikoen på alt lager, og det vil sige alle produkter, indtil de rent faktisk bliver solgt. Så kan man måske have brug for lidt kapital til at etablere sig, og bankerne de har jo tilsyneladende været lidt tilbageholdende. Men igen, der er forskellige services, som i løbet af ingen tid vil låne dig op til, eller så $50,000. Så det vil sige, der er al mulig adgang til at komme i gang, adgang til kunder, adgang til at få sine varer ud, adgang til varer for den sags skyld. Nogle taler om stuff as a service, jeg har måske hørt om software as a service, men det her er måske billedet på, at vi går mere til at sige, jamen, jeg sælger bare et eller andet, og jeg leverer stuff as a service. Instacart, det er en service, der er designet omkring det at gøre noget lettere i din hverdag. Det her det handler så meget om dagligvarer, hvor de simpelthen bare agerer en skal, men så sørger de for det allervigtigste, der handler om, jamen, vi giver dig egentlig bare adgang til det, du gerne vil handle i, som du altid normalt plejer at handle. Men vi hjælper dig med at få det handlet ind, vi hjælper dig med at levere det, og ikke mindst inden for en time. Uber er en, en limousine-service i San Francisco.
startede som en limousineservice i San Francisco, som et alternativ til det her med, at man skulle ringe ind og forbestille det ene og det andet, så havde de lavet en app, hvor man hele tiden let kunne få adgang til en lidt lækkere bil end den taxa, der nu måtte være. De har faktisk taget den model, og så lige egentlig rykket den over til også at handle om dagligvarerindkøb. Det handler meget om, at der er nogle ting, hvor vi før havde en meget, hvad skal man sige, ensartet opfattelse af, hvordan det skulle være. Hvor der begynder at være alverdens ting og services omkring det til at vende op og ned på det billede. Border Free. Jeg tror, en af de ting, som er helt essentielle omkring commerce og handel, hvad enten det er e-handel eller ej, det er at forholde sig til, at konkurrenterne er ikke lokale, og dit marked er ikke lokalt. Fordi så når du aldrig nogensinde en volumen, eller du overser måske de trusler, der må det være for andre. Border Free, det er nogen, der hjælper specielt amerikanske virksomheder med at sælge i andre lande, i andre regioner af verden. Og de håndterer sådan set alt omkring, en ting er, hvad hedder det, logistik. De håndterer alt omkring betaling i forhold til den valuta, der måtte være i det pågældende land. De håndterer sågar også, hvad skal man sige, selve returdelen, uanset om du reelt har en butik i det pågældende land, men varen så måske hører til et lager på USA eller i USA. Og der, hvor jeg synes, det bliver rigtig interessant, det er, jamen, en af fordelene ved at være lokal, det er, at man typisk har haft et kendskab, og dermed både kendskab til kunderne og kendskab til markedet, og måske derfor har haft bedre mulighed for at markedsføre sig. De tilbyder rent faktisk lokal markedsføring, hvor de er ude og have samarbejdspartnere i de enkelte lande. Så på den måde gør de det egentlig super let at brede sig ud og tænke globalt. Men en ting er, om man etablerer sig mere, hvad skal man sige, formelt eller ej. En anden ting er, hvordan vi lige pludselig oplever, at vi hver især kommer til at indgå i et leverandør-kundeforhold i princippet, hvor tingene egentlig er organiseret, men det er på sin vis organiseret kaos. TaskRabbit, alle dine små gøremål i hverdagen, det her med kvinden, som ikke kan finde ud af at slå et søm i, eller vandhanen, der drypper, eller manden, der ikke kan finde ud af at stryge sin skjorte. TaskRabbit er en børs, kan man sige, for den type opgaver, hvor ganske almindelige mennesker egentlig både lægger deres opgaver ind, men ligesom meget udfører opgaverne. Så på den måde bliver det meget en peer-to-peer opgaveløsning, men der er så, hvad skal man sige, penge involveret. Lending Club. Igen, hvis Morten han står og mangler penge, han vil gerne i gang med et eller andet, som man skal tjene rigtig mange penge på, så har han brug for kapital. Lending Club, det gør det muligt, at hvis Morten tjener brug for 10.000 kroner, så kommer der en forespørgsel ind her, og vi er så alle sammen med til at fonde ham, hvis vi vil. Det vil sige, at jeg kan sige, at jeg vil godt investere 1.000 kroner i Morten. Og på den måde får du både spredt, hvad skal man sige, risikoen ud, det vil sige, at hvis Morten nu ikke kan betale tilbage, så er det ikke sådan, at det nødvendigvis går hårdt ud over en, men risikoen bliver ligesom fordelt, og jeg kan måske godt absorbere et tab på 1.000 kroner, men hvor det bliver svært for mig at absorbere et tab på 500.000, for eksempel. Og den anden vej rundt, hvis jeg vil tjene penge på det, jamen det er så den her investor-ting, det vil sige, at noget, der før har været forbeholdt bankerne, en forretning, der har været forbeholdt bankerne, det gør egentlig, det er en forretning, jeg kan fordele i nu. Jeg kan stille min kapital til rådighed mod en forventet forrentning. Udenom bankerne. Lyft, det gør egentlig os alle sammen til potentielle taxichauffører. Det handler om, jamen jeg kører rundt et sted, og måske holder jeg lige ind, og jeg har en lidt tid. Det ved jeg ikke, om der er nogen af jer, der har. Jeg har sgu aldrig tid. Men i princippet, så kan jeg så få at vide, at der er en, der gerne vil køres et sted hen. Og så kan jeg respondere på det præcis, ligesom en taxichauffør, bortset fra, at det er meget mere peer-to-peer, og dermed også, man siger, der er et element af tillid. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der vil se det her omkring jeres taxichauffør. Fordi taxa, det er ligesom, man kan sige, det er institutionen eller systemet omkring taxa, vi har tillid til. Her er det mere den personlige relation, man forsøger at bruge til at skabe tillid. Mange af jer kender måske Kickstarter. Crowdsupply er i princippet en form for Kickstarter.
Og dermed også en CFO's våde drøm, hvis man kan sige det sådan. Du får dels finansieret dine udviklingsomkostninger upfront, ligeledes får du skabt dit kundegrundlag upfront, til når produktet rent faktisk er produceret. Det som CrowdSupply gør, det er, at de rent faktisk bygger en, en webshop ovenpå, så du rent faktisk kan købe produkterne. Så på den måde bliver det også en handelsplads, og ikke bare et sted, hvor produkterne bliver udviklet. Og det er ret interessant, for der i flere år har vi talt om, hvad skal man sige, crowdsourcing og co-creation osv. Men det her, det er egentlig et af de første eksempler, hvor man kan følge en bred vifte af produkter, ikke som handler om, at jamen, Lego de var inde og lave noget crowdsource design, og så kunne vi få lov til at følge det hele vejen igennem, indtil det rent faktisk kom på markedet. Det her, det er en bred vifte af produkter, hvad enten de egentlig har været her hele vejen, eller at de blev udviklet andet sted, så sat til salg her. Men vi kan følge produktets livscyklus på uanset, hvad skal man sige, brand. Men det er jo ikke sådan, at de store spillere, de bare sidder og kigger på det her. Altså, sagen er sådan set, at der er utrolig mange små spillere på det her marked. Og hele tiden så opfinder de en eller anden disruptiv teknologi eller markedsføring, teknik, etc. Et godt eksempel, som Thomas har nævnt, det var jo Kickstarter eller crowdsourced. Men der er altså også store spillere på vej, og det bliver rigtig, rigtig interessant. Det her, det er Google Shopping Express, og i marts, der lancerede de det i diverse medier, at nu var de på vej til at rykke ind på e-commerce. Og den 25. september, der lancerede de det her. Det er simpelthen, som vi kender søgemaskinen, et sted, hvor man går hen, ikke kun søge på produkter, man kan faktisk også søge på de butikker, man gerne vil købe de her produkter i. Det vil sige, ligesom dengang, man kan sige, Google de tog patent på alle vores søgninger og alle vores website. Vi vidste, at det var rigtig, rigtig vigtigt at få SEO optimeret. Så er det her en lignende shoppingoplevelse, hvor man pludselig kan være nødt til at faktisk inkorporere det i det, man kalder Google Shopping Express. På nuværende tidspunkt, så er det, som det altid er kendt fra Google, det er meget beta-test. Og det fungerer i San Francisco, og det fungerer i San Jose. Og en af grunden til det, det er også, at Google, det er en global virksomhed, det er en global søgemaskine. Men når det gælder shopping, så er det at figurere lokalt enormt vigtigt. De har det, der hedder same day delivery, og det kan de jo kun gøre i San Jose og San Francisco. Med et vindue på 5 timer, hvor leveringen den skal komme inden. Det er en ting. Noget andet er, hvad de også har fundet ud af i den forbindelse, og hvad andre store, e-commerce mastodonter også har, f.eks. Asos, Uniqlo, etc., det er et same day delivery. Det er underligt, men det er rent faktisk stadig et USP, fordi at det kunder, de hader, det er at blive overrasket, lige når de tjekker ud, og så står der, at vi bonger dig lige 50 kroner for den her afsending. Så de har også taget den her transparens, som de også har i forvejen deres søgemaskine, alvorligt. Man kan sige, det er meget interessant. Med same day delivery, jeg har været ude og arbejde med flere kunder, specielt her i foråret hen over sommeren, hvor man siger, ja, og så i morgen, så skal vi, så hvis man så køber for 500, så kan vi garantere, at I har det i morgen inden 17. Ja, det er i orden. Det skal I satme også garantere. Altså, det er ikke et konkurrenceparameter. Det er en hygiejnefaktor. Og noget, der ydermere styrker deres position, det er, at der er faktisk rigtig mange kendte brands, der allerede har, kan man sige, været med på den her beta-test og lagt sig under. Vi har Toys R Us, som ellers er utrolig stærkt digitalt. Vi har Walgreens osv. Og en af grunden til, at det giver rigtig god mening, det er rent faktisk, fordi at de ikke kun udnytter kanalen, der hedder Google Shopping Express. De bruger en tilstødende teknologi, som de har udviklet for nogle år siden, som er Google Wallet. Og Google Wallet, de har den store fordel, at i stedet for, at du render rundt med 10 kort fra Superbrusen, fra Bilka og fra Toys R Us, og du er lojal mod deres virksomhed, og du tjener guldpoint i Føtex osv., så ligger det rent faktisk på telefonen. Og det, du køber, det bliver leveret til dig samme dag. Og det er ikke noget med, at du skal have pengene op af lommen. Det er nærmest, som man bruger MobilePay fra Danske Bank. Jamen, du betaler bare direkte med telefonen, når de kommer med det. Ydermere,
Du kan også bare vælge at scanne det på de varer, som de kommer med, den her pakke. Altså, i en tid, hvor det er sådan, at man skal købe for, jeg tror det er 20.000 i kub for at få en rabat på 500 kroner, så den dag, man så lige har glemt sit kort, så er det relativt irriterende. Så på den måde det gør det lidt nemmere at nå til de der surt optjente point. Altså, de har hele tiden deres loyalitetskort på sig. Det er ikke sådan noget, ligesom når man går i biografen, og så har man glemt sit medlemskab af bio.dk, eller hvad det hedder. Amazon, de står selvfølgelig ikke tilbage for nogen. Så de har også lanceret, hvad skal man sige, deres dagligvarehandel. Og den fungerer i princippet, man siger, på samme måde som deres andre shops, bortset fra, at her er et benhårdt fokus på det at lette din daglige dag. Og det er det samme med, hvad hedder det, same day delivery osv. Det, der er det interessante omkring Amazon, det er i virkeligheden, fordi de har sådan haft sådan et benhårdt fokus på hele, en ting er, at de har været stærke på pris, men de har været rigtig stærke på at leve op til deres løfte omkring ikke mindst levering. Og de har ventet på, at, hvad skal man sige, at de kunne sikre, at de rent faktisk også kunne leve op til det her med, at jamen, det er dagligvarer, det vil sige, det er friske grøntsager osv. og frisk mælk, at de rent faktisk er i stand til at levere det uden dårlige kundeoplevelser. Og så tager de egentlig den samme model og hele deres logistikapparat og flytter over et nyt område. Og det er der, det bliver lidt måske, det er både interessant, men også måske en smule scary for alle andre, der ikke er Amazon. Det er, jamen, det er jo bare et skridt mere. Nogle af jer har måske allerede hørt om Amazon Supply, som hvad hedder det, leverer dele til bilen og forskellige hvad skal man sige, smørmidler og så videre. Og det er egentlig det samme. Det er bare et nyt marked inden for retail, hvor de så bare tager deres model og flytter over. Vi kommer ikke udenom, at teknologi spiller en rolle og er en driver i forhold til en mere udviskende skel mellem online og offline. Man kan sige, at i dag sker stort set alt vores medieforbrug via skærme. Måske ikke overraskende, men samtidig så undersøger vi, det har vi gjort i noget tid, men vi hopper på tværs af devices, kanaler og det ene eller andet i forhold til at finde ud af, hvordan vi kan nå i mål med det, vi gerne vil, hvad enten det handler om et køb af en service, eller et arrangement, eller en fysisk vare. Og det giver rigtig god mening som forbruger, fordi at det der med, at man bevæger sig fra kontekst til kontekst. Jeg har før i tiden været med til at udvikle systemer for Københavns Lufthavn, og der er virkelig en forskel fra, at du sidder i bilen, til du kommer til lufthavnen, eller bare tage skridtet før, du sidder foran computeren derhjemme. Det er en forskellig medievirkelighed, du går ind i. Og dermed også en forskellig kontekst, også i forhold til, hvad du har behov for. Fordi at på vej til lufthavnen, der tænker du på én ting. Når jeg det? Flere tal på, at man kan sige, det at købe for eksempel online, jamen det er ikke, at vi gennemfører købet nødvendigvis på vores mobiltelefon, på vores PC, på vores tablet, men mere, at vi måske skifter lidt imellem de forskellige devices. Og det gør sig egentlig gældende, uanset om det er planlagt køb, eller hvad skal man sige, mere spontane. Og nu de her tal er fra Google, men FDIH præsenterer nogle lignende tal. Der sker en udvikling på teknologi, som man kan sige, lige nu der handler det meget om, at vi går, hvad hedder det, vi skal fokusere på tværs af skærme, og det ene og det andet. Jamen, så kommer måske en skærm på et ur. Så kommer der, eller man kan sige, du kan godt købe en prototype nu, en brille. Jeg ved, jeg tror, der går noget tid, før den bliver socialiseret, eller også skal de måske ændre designet eller et eller andet. Men det, der egentlig er interessant, det er faktisk, man kan sige, et eksempel fra Skanderborg Festivalen, hvor det egentlig lidt forsvinder, hvor der ikke længere er nogen skærm. Der er også nogle eksempler fra USA, fra Disney, men hvor man taler om, at AI is the new UI. Og der er vi ikke endnu, men det er bare interessant, når vi snakker, hvad hedder det, omnichannel, og den samlede kundeoplevelse, hvor vi lige har vendt os til, at nu skal vi forholde os til alle de forskellige skærme. Hvad sker der så, når vi ikke længere har nogen skærm? Hvad sker, når den her teknologien bare eksisterer i den kontekst, og bare ligesom skal understøtte, uden at forstyrre vores dagligdag? Og igen den her med, at lige nu, der har vi jo et kæmpe hype omkring, at mobile devices, jamen så kan vi gå ud og redde hele verden, fordi at, det har brugerne med sig hele vejen.
Men de her mobile devices, det er mere end en telefon. Det er mere end en tablet eller en mini-tablet. Det er også et armbånd fra, hvad hedder det, Skanderborg Festival. Og snart er det også et ur. Og det, der er interessant, det er, hvilke tjenester skal man placere på hvilke devices. For som jeg ser det umiddelbart, så er det sgu lettere at betale med et ur, end at skal have telefonen op af lommen hver eneste gang. Og det er et mediebillede, som vi helt sikkert kommer til at se, og noget, som vi også skal forholde os til. Jeg tror, og det primære, vi måske virkelig er nødt til at forholde os til, det er, at vi er altid forbundet. Og hvor vi har været til, at vi er always on, jamen fint nok, så smider vi landet på skærmen. Nu handler det bare om, at vi altid er forbundet, uanset hvor vi egentlig bevæger os. Og det er jo ret interessant, når vi så snakker omnichannel, fordi tilbage i tidernes morgen, vi havde en kanal, og enten det var en fysisk butik, hvor vi så gik ned i, og så handlede vi der. Måske gik vi i flere fysiske butikker, men det var det. Måske havde vi vores webshop, og så var det der, vi ligesom handlede. Måske gik vi i flere webshops. Men det er jo sådan, man kan sige, vi umiddelbart har internettet i dag, hvor skærmstørrelser, devices og det ene og det andet er et blur, om man vil. Og det begyndte så, at folk begyndte at tænke på, jamen, skal vi så videre til at have en multichannel, eller måske en cross-channel oplevelse? Og man kan sige, multichannel, det handler meget om, at vi egentlig har et købsflow, der er rettet mod den ene kanal. Og hvor man siger, cross-channel, det er måske mere, hvor man siger, jamen, så startede jeg for eksempel med Netflix på min mobil, og så fortsatte jeg egentlig bare på min tablet eller noget, hvor uden egentlig tab af, hvad skal man sige, af kontekst. Og det, som blandt andet det her multichannel og cross-channel har ført til sådan ude omkring i virksomheden, det er, at vi skal have en channel manager. Vi skal have en, der kan mobil, vi skal have en, der kan noget, så hedder det måske e-commerce, men så er det noget, der hedder m-commerce. Og så skal vi måske også have en, der kan noget f-commerce, for Facebook-commerce. Og jeg tror, når vi så bevæger os mere mod omnichannel, hvor netop pointen er, at vi udvisker skellet mellem købsoplevelse online og offline, hvor vi gerne går ned i butikken, men ender med at købe på nettet, eller hvad skal man sige, eller omvendt. Og ikke mindst, hvordan foregår vores research? Man kan sige, at lige det her organisatoriske blik, når man har fokus på kanaler konstant, jamen så kan man jo blive ved med at ansætte managers, der skal tage sig af den ene kanal og den anden kanal. Vi har social media herover, vi har vores e-commerce herover, så har vi butikken herover. Og sådan kan man reelt set blive ved. Men det, der er rigtig vigtigt, og det, der er en stor pointe i, det er, hvad er der imellem de kanaler? Hvad er relationerne imellem dem? Præcis. Altså, skal vi have en køleskabs-commerce manager? Det skal vi nok ikke. Men mere for at sige, når vi så snakker multichannel, så er det, eller undskyld, omnichannel, så er det hele købsoplevelsen, vi kigger på. Kanaler bliver egentlig underordnet. Det er sådan set bare et faktum, at forbrugerne eller kunderne, de er egentlig der, hvor de selv vælger at være. Og så kan man fravælge at være til stede forskellige steder, men man skal bare være opmærksom på, at dermed så frasiger man så også muligheden for lige præcis at sælge til de forbrugere, som nu gerne ville vælge den tilgang til jer. Jeg tror igen, jeg er ked af at bringe Amazon op igen, eller det er jeg ikke, men Amazon siger, jamen vi er bare til stede på alle skærme, for ellers så mister vi potentiale for salg. Så det er umiddelbart deres take. Og igen, det er oplevelsen. Hvad er vi orkestrerer oplevelsen omkring, at det er forbrugeren, der sætter sig selv i centrum og forventer, at I som virksomheder anerkender, at det er mig som kunde, der er i centrum. Og man kan også sige, at lige netop den her relation imellem hver eneste kanal, at når jeg er nede i butikken, hvilken data samler man så? Kan man se, hvad kunderne har set på i butikken? Ved man overhovedet, hvilke kunder, der kom i butikken, og hvem der gik ud, og hvad var de i forhold til dem, der var på ens website? Hvem var det i forhold til dem, der er på ens sociale medier? Og hvordan blev de egentlig påvirket til at gå ned i butikken? Det er det her meget spredte kanal, vi har lige nu. Og det er netop lige de her pile, der er de allervigtigste. Fordi ikke kun, hvordan kan vi påvirke kunderne til at gå fra et skridt til et andet, og netop fuldende købsoplevelsen, men også,
hvordan kan vi faktisk få mere indsigt i vores kunder, så vi kan styrke de link imellem vores kanaler. Og lige præcis den del, og det her med, at man vil sige, nu havde vi nogle mobile betalingseksempler før, jamen også selve købsoplevelsen nede i butikken ændrer sig egentlig ved, at det er godt, at vi har en ekspedient, der skal ud og hjælpe os med et eller andet, så kan du gå op til kassen og betale. Der er trods alt nogen, der har fundet ud af, at det måske ikke er det fedeste, at nu har vi lige været hernede og fået god rådgivning og god service, så skal vi måske op og stå som nummer 5 i køen. Men netop, at fordi vi rent faktisk har mulighed for at få alle de her data og egentlig kan gennemføre transaktioner mobilt, jamen så lad os få, hvad skal vi sige, ekspedienten, rådgiveren, den der ligesom skal være jeres ambassadør, ud på gulvet og rent faktisk gennemføre købsoplevelsen der, så man igen oplever som kunde, jeg er i centrum. Der er nogle implikationer i forhold til, hvordan vi som kunder eller potentielle kunder agerer. Transparens er som sådan ikke noget nyt. Der er bare sket en udvikling, som handler om, at til at begynde med, der skulle vi være åbne omkring jeres ting, men det var egentlig okay, at I bare skrev det et eller andet sted, så skulle vi nok selv finde frem til det. I måtte bare ikke gemme det. Til ligesom at gå imod, at nu vil vi have det smidt i ansigtet. I er nødt til at kommunikere proaktivt om jeres fremdrift på forskellige tiltag, og hvor I fejler, så vil vi godt tilgive jer. Men vi skal ikke længere selv ned og finde det. Nu skal I bruge det aktivt i kommunikationen mod os. Det er der nogle virksomheder, som har fundet ud af, jamen det er fint, nu har I stillet krav til os, kære forbrugere. Nu vil vi så gerne vise, hvor seriøst vi rent faktisk tager det, så vi stiller krav tilbage til jer. Jeg tror, UNICEF kørte en kampagne i Sverige, var det sidste år, hvor man ikke kunne like dem på Facebook. Det handler om, at man donerede. De var ligeglade med et like. Så der er noget, man som virksomhed kan arbejde på. Convenience. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har små børn. Jeg har 2 små børn. En kone, som er ambitiøs forsker, lad mig sige det sådan. Vi har ingen tid overhovedet. I går aftes, der tog jeg toget efter at have puttet mine børn kl. 9. Og DSB sørgede så venligst for, at jeg var fremme kl. 2.30 i nat. Convenience, det betyder alt. Og convenience, det handler meget om, hvordan kan vi gå ind og understøtte lige præcis min dagligdag. Hvor jeg ikke nødvendigvis skal tænke over det, men hvor det bare er en del af det, af mit flow. Seamless. Et af de gode eksempler på hvad vi kalder en seamless oplevelse, det er selvfølgelig Netflix. Med den her, jamen, uanset hvor jeg bevæger mig, så er oplevelsen den samme, og du husker, hvor jeg slap, og begynder egentlig derfra igen. Men sige, det der lidt er interessant ved Netflix, det er, jamen, jeg ved ikke, om nogen af jer også har haft den her med, at jeres børn har set ufattelig meget på jeres Netflix, og så har I kun en tegnefilm. Det har de så forsøgt at komme til livs med at oprette profiler. Men det er ret interessant, fordi hvad er egentlig tv-kigning i sig selv? Jamen, der er selvfølgelig også sket, det er blevet mere individuelt, og vi sidder måske med hver vores skærm, men på den anden side har tv, specielt sådan noget som for eksempel fodboldkampe eller noget andet, har meget med en social begivenhed. Så hvordan er det, vi løser det, at vi rent faktisk måske er flere sammen om at skulle se noget? Hvordan håndterer vi det? Og det håndterer vi jo så ikke med enkelte profiler. Det bliver interessant at se, hvordan man, om man er i stand til ligesom at mappe de her multiprofiler og for at få en, hvad skal man sige, en samlet anbefaling, der fungerer i en social kontekst. Personalisering, jamen, altså, jeg ved ikke, om det handler os. Det handler ikke så meget om at have 217 forskellige nyhedsbreve, hvor måske du har 15-20 stykker content, som bliver kombineret på de her forskellige måder. Det er måske ikke det, der er den personlige oplevelse. Men jeg forventer, at I kender mig, når jeg kommer til jer, uanset om jeg går ned i butikken, eller om jeg besøger jer online, og uanset hvor jeg måtte besøge jer i det hele taget. Jeg forventer i højere grad, at jeg vil have adgang til ting, frem for at eje ting. Jeg vil ikke nødvendigvis have et forhold til min bank. Lending Club er et eksempel. Jeg vil bare have adgang til det at låne penge, men jeg vil egentlig ikke bindes ind i alt det her med, så skal du have en rådgivning, du skal komme ned i banken. Sådan, jamen, hvorfor? Jeg skal bare bruge penge, jeg ved, hvad jeg vil bruge dem til. Til det, at vi måske i højere grad vil have ad hoc adgang til for eksempel rengøring. Jeg ved, det her med at finde en pålidelig rengøringskone, jeg har kæmpet med det. Men mere, her er lige pludselig en platform, såsom TaskRabbit, der gør det nemt
når jeg lige har brug for at få ryddet op, for eksempel efter den fest, jeg holdt i går. Og frem for alt, så er vores tålmodighed stort set ikke eksisterende. Der var en gang, hvor vi synes, at kundeservice var fantastisk, hvis vi fik svar om, at vi fik svar. Det, hvis I prøver det i dag, og så tror jeg, du er flamet på Facebook eller andre sociale medier relativt hurtigt. Så hvad betyder det for den her kundecentriske, hvor jeg er i fokus for den nye, hvad skal man sige, shopping-virkelighed? Og ja, vi researcher stadigvæk, inden vi køber. Her er nogle af de danske tal, jeg nævnte før. Det er stort set alle. Tallene matcher meget godt. Googles måske lige 10% lavere. Og ikke mindst, hvorfor er det, vi gør det? Jamen, det handler både om at sammenligne priser, men der er også den her mere, hvad skal man sige, mere behov for at mærke det fysisk. Selvom der er mange, der siger, at vi tager gratis retur. Jeg har det selv med, at jeg bestiller gerne flere størrelser hjem, så er jeg sikker på at få den rigtige, inden den bliver udsolgt. Men så skal jeg stadigvæk have det her hassle med, at hvis jeg nu sender en retur, det kan godt være, det har gjort det nemt med returlabelet det ene eller andet. Men jeg skal også lige huske at have kassen med ned, der hvor de nu skal afhente den, og det er typisk nede på arbejde, fordi jeg er jo ikke hjemme. Og det, der egentlig er ret interessant, det er, jamen, jeg havde behov for rådgivning og købsassistance. Det er lidt et paradoks, når vi egentlig snakker research, for det er jo alt. Alt det her er jo også research. Men lige præcis rådgivning, der tænker man meget på, jamen, det var ekspedienten, der lige præcis kunne give mig den rådgivning, jeg havde brug for. Ja, så hvad hedder det? Man kan sige, en ting er, at det med, at vi researcher utrolig meget. En anden ting er egentlig de touchpoints, vi kommer ind på, når vi skal lave den her form for research. Og de er jo spredt ud over det hele. Det er jo netop de kanaler, som vi har været med til at skabe, som butikken, social media osv. Man ser et tilbud et sted, så går man et andet sted hen. Så tager man ind på for at sammenligne priserne. Og pludselig så har man faktisk selv skabt sig et net, man har surfet rundt i. Og så er det ligesom der, man ligesom skal tage brugeren op for at sige, du skal komme herhen, det er herhen, du skal købe. Og et rigtig godt eksempel på det, det er faktisk min favoritbutik. Den her butik, det er simpelthen verdens bedste tøjbutik, så er det sagt. Og den ligger her i København på Østerbro. Det er Brunt, og det som de simpelthen er super gode til, det er kundeservice. Du kommer ned i den her butik, og jeg skulle købe et par støvler. Det er rent faktisk dem, jeg har på her i dag. Og det første, de gjorde, det var at sige, ved du hvad, vi vil gerne vise dig, hvor slidstærkt de er. Så de slæbte et par støvler hen på bordet og sagde, dem her, de er 2 år gamle. Og så kunne jeg se, at de var slidt, og jeg kunne se, at de var pænt slidt. Så jeg blev rigtig, rigtig glad, men jeg var ikke overbevist. Så siger han noget andet, og grunden til, at de er så slidstærke, de her støvler, det er fordi, at materialerne, det er lavet af, det her læder, de her syninger, det er det, der gør det hele. De afviser simpelthen vind og vejr, regn og sne. Og så tog han en støvle frem. Den havde han skåret halvt over. Og så viste han det lag for lag for lag. Og sådan foregik det. Og sådan foregår det stadigvæk dernede. Det er utrolig, utrolig god service. Men det er ikke noget, man ser, medmindre man kommer derned. Det er sådan noget word of mouth, som jeg nu kan fortælle til jer, men som I højst sandsynligt ikke vil have hørt andre steder. Og en af grunden til det, det er, fordi at de støtter sig meget op af det her single channel. Det vil sige, at de har faktisk 2 kanaler. De har både butikken, og så har de det her website. Og det, der er rigtig interessant ved det, det var så, da jeg skulle købe en jakke. For jeg var nede, og jeg skal være ærlig at sige, at I har sikkert allerede set det. Jeg er ikke verdens højeste mand, så jeg skulle faktisk have en jakke i small. Det havde de ikke. Så jeg, hvad hedder det, jeg gik hjem, og så tænkte jeg, ah, det må jeg sgu da kunne bestille. Så jeg gik ind på deres shop, og det første, jeg får at vide, det er, at vi mener, jeans og boots skal prøves på, før det købes. De anerkender, at en undersøgelse i 2010, at Danmark det er nogle af de mest ivrige inden for nethandel. Men det vil de simpelthen ikke gå med til, fordi den shoppingoplevelse, de kan give butikken i forhold til, hvad de giver på nettet, den synes de simpelthen bare ikke i orden. Det er ikke det samme. Så jeg tænker, jamen så må det være et andet sted, jeg kan finde den her jakke. De mistede mig simpelthen som kunde lige der. Så jeg søgte,
Og jeg er altid utroligt detaljeret omkring mine søgninger, fordi jeg også gerne vil have den rigtige jakke ved første søgning. Så jeg går ind og skriver hele navnet på den. Og det første jeg ser, jeg har nævnt dem et par gange, det er Asos. De gør det skide godt. Men jeg er også user experience konsulent, så det der med at købe Asos igen, de har bevist, de gjorde det godt. Jeg har lyttet til, hvilke forbrugsmønstre de tager varer omkring osv. Jeg vil gerne prøve en anden butik. Så jeg går ind på Fifth Village, jeg går ind på Lyst, jeg går ind på Shopstyle. Og hver gang jeg går ind på en af de her kanaler, så er der købeknapper. Og når jeg trykker på de købeknapper, lige netop på de websites, så redirecter den mig til Asos. Det her med, at vi har mange touchpoints, det her med at tage ejerskab over, hvor brugeren egentlig er, det gør Asos rigtig godt. Ikke kun, når man er på deres site, fordi de vil ikke betragtes som sådan standalone, en lille URL, du skriver ind, og så kan du købe noget. Nej, de vil eje nettet, ligesom Google ejer søgning. Nu vil de også eje det at shoppe, osv. En anden lille frakkert, det var fra sidste jul. Og det er igen, hvor de virkelig har taget det, vi kalder research, ekstremt alvorligt. Asos gjorde det på at eje nogle kanaler. Det her, det er The Christmas Grinch, også kendt som Amazon. Og det, der skete sidste år, da amerikanerne skulle ud og handle, det var, at der var utrolig mange butikker. De mistede faktisk noget revenue, fordi at når kunderne var nede i butikkerne, så købte de ikke nede i butikken. I stedet for så brugte de Amazon-appen. Den havde de med sig. Hvor de kunne tjekke og sammenligne priserne. Man kan sige, det er jo ikke noget nyt i, det foregår på nettet hele tiden. Nej, det gør det rent faktisk ikke. Det foregår kun på din laptop, som det ser ud, indtil Amazon lavede det her trick. Pludselig foregik det også på mobilen. Og på mobilen, der kunne du ikke kun sammenligne priserne. Du kunne også gå ned i en anden butik, prøve produktet, og så kunne du købe det på Amazon. Er det etisk korrekt, kan man så spørge? Jeg kan sige, det er jo sådan, uanset, det er jo skide godt fundet på. Altså, det er virkelig et eksempel på, hvordan man har været meget opmærksom på, hvad det er for en proces, vi går igennem, når vi skal købe. Altså den her med, at vi ikke er i stand til at købe en app til 6 kroner, uden at vi har researchet i 2 timer først. Men det tager de jo til next level. Der har været de her prissammenligningstjenester i lang tid. Så laver vi da bare vores egen, og så er det op til os at bevise, at vi er billige nok. Og det næste, de så har set rigtigt, en ting er, at vi researcher nede i butikken. Den anden er, at der er nogle undersøgelser, der viser, at vi i højere grad rent faktisk ikke længere, selvom vi står i kasselinjen, så ændser vi egentlig ikke de ting, der er, fordi vi har travlt med at tjekke vores mobiltelefon. Og det er jo sådan noget, som retailer og detailkæder, de ellers har levet godt af. Det er alle de ting, vi lige hiver ned, når vi står i køen og venter. Men nu står vi med vores mobil, og der, den fanger Amazon jo 100%. Og en vigtig ting ved alt det her, det er hele ideen omkring det, at hvis man tager research alvorligt, så man reelt set flytte det punkt, hvor man gerne vil sælge sine ting. Vi så det på Asos. De flyttede den ud på, hvor jeg søger. Og nu så vi det på Amazon her. Ja. De har virkelig taget den her research-fase helt seriøst. At vi, i stedet for at vi siger, at først så researcher vi, og så skal vi lige vide lidt mere og spørge vores venner og veninder, så gør vi det egentlig nemt, så egentlig fanger så tidligt i fasen som muligt, ved at sørge for, at dit køb foregår der. Så på den måde har de rent faktisk flyttet det her point of sale frem i processen. Og man kan sige, hvad der så er ulemper ved de her metoder? Jamen det er, at Amazon og Asos, jamen de bruger sig meget på ejekanaler. Det er dyrt. De bruger sig også meget på, at de vil gerne være billigst. Det er jo egentlig også relativt dyrt. Så kan man bruge research på en anderledes måde, hvor man faktisk ikke kun inspirerer ved, at vi siger, at vi er billigere, men faktisk inspirerer folk til at bruge netop vores e-commerce shop. Det er et andet forbrugsmønster, som hedder Search and Discover, og det er reelt set ikke noget, vi kun kender fra mere eller mindre kendte e-commerce forretninger. Det er faktisk noget, vi bruger på helt andre medier også. Et godt eksempel, og det er...
Men man kan sige, lige præcis den her search and discover, det handler om, at man kan sige, for eksempel rejser var noget af det første, hvor vi ville have friheden til selv at sammensætte den rejse, vi ville, og vi lavede selv alt researchen, til at der stort set ikke var det, du ikke selv kunne sammensætte. Og så er vi lidt tilbage ved det her convenience-perspektiv, hvor vi måske mere begynder at søge nogen, der igen kan hjælpe os med at organisere den her information og egentlig sammensætte den rigtige, hvad skal man sige, de rigtige delelementer af information, eller pakketere vores rejse eller vores service, som vi har brug for. Forskellen er bare, at den, hvad skal man sige, pakketering eller den guide i forhold til indhold ikke er en længere en autoritær rolle, hvor det før måske var ekspedienten eller en anden rådgiver, der havde patent på det. Nu er det noget, der er lagt ud, men vi begynder i højere grad at søge tilbage til, at vi gerne vil have nogen, der lige indsnæver valgene for os, men samtidig gør det muligt for, at vi kan opdage noget nyt. Ja. Og lige netop det her forbrugsmønster, det kender vi sikkert alle enormt godt fra Spotify. Reelt set så er Spotify jo også e-commerce. I har købt et abonnement. I har købt jer adgang til en masse sange. Men I har også købt noget andet, som de faktisk, kan man sige, giver mere eller mindre gratis. I har købt det at opdage ting, når I researcher. I har købt, at Emil Kjems, ham kan jeg følge. Jeg kan downloade hans playlist og opdage, hvad Emil han hører. I har købt det, at når I er inde på en sang, så kan I se relaterede artister og sige, okay, det er måske også noget for mig. Og hele det her punkt, det handler meget om at som virksomhed at udvikle sig med brugeren, fordi at Spotify, de kan jo se alle de nye artister, jeg går ind og kigger på, så de kan også se, hvordan jeg udvikler mit musiske forbrug. Og på den måde giver de mig faktisk en service, som ikke var sådan noget, her er et abonnement, her er et nyhedsbrev, eller her er 5 millioner sange. Nej, her er en forståelse af, hvordan du udvikler dig, og derfor har vi en service, der faktisk holder fat på dig og gør dig loyal. Så er spørgsmålet sådan lidt, ja okay, det er lidt far-fetched. Hvordan kan vi bruge det her i e-commerce sammenhæng? Og der har vi et rigtig godt eksempel fra noget, der hedder Birchbox. Den startede i 2010. Og det første, de indså omkring de her behov ved forbrugerne, jamen det var, at især kvinder, når det handler om beautyprodukter, jamen det skal ses, det skal duftes, det skal prøves. Og altså kort sagt, I er vilde med de der små prøver, I får i butikken. Og hele ideen omkring at gå ned i Sephora for eksempel, altså der er jo ikke den kvinde, der ikke står for en spejl med et eller andet i hånden og siger, okay, hvordan ser det her ud på mig? Passer det til mig? Det er hele tiden noget om at opdage noget. Det de så gjorde, det var at skabe den her online-tjeneste, hvor jamen, de havde et magasin. Det skulle inspirere, og det var meget normalt. Du kunne få et newsletter, fint nok. De havde deres e-commerce shop, det kender vi også. Det er de to elementer, vi de fleste bruger. Men shoppen den blev faktisk sekundær, fordi at det vigtige hos dem, det var the box. Og Birchbox, det er et lille marketing stunt, hvor de har taget alle de prøveprodukter, de får fra hvad hedder det, virksomheder, på nye produkter eller på relanceringsprodukter, som de rent faktisk får gratis. Og så har de pakket en boks, som de sender ud til brugeren, der subscriber til det her, for $10 hver måned. Lige for tiden, der har de 400.000 brugere på det her. De giver $10 hver måned. Og de her bokse, der er 50-60 forskellige af dem, fordi de tager hele tiden data om, hvad brugeren havde brug for fra måned til måned. Så de er faktisk med til at udvikle sig med brugeren. Og det, der helt set har bevist sig, det er, at 50% af dem, der subscriber her, de får sig ikke kun en god overraskelse hver måned, de køber også noget i deres e-shop. På leverandørsiden, der er der endnu en fordel. Og det er, at hvis du gerne vil sælge et nyt beautyprodukt, lad os sige Niklas Bender, i stedet for at lave smykker, pludselig opfinder en ny parfume, jamen så er det meget attraktivt at sælge det her. 400.000 brugere, giv en gratis prøve til dem alle sammen, og så se, hvorhen du ender der. Altså man kan sige, en ting er, at de har den her
Birchbox og den her abonnementsordning. Det er selvfølgelig ikke den, de som sådan tjener penge på. Det, der egentlig er genialt, det er, at de får leveret produkterne gratis. Og så de der $10, de dækker egentlig bare den her, hvad skal man sige, handling, om man vil, og forsendelse omkring den her Birchbox, stort set. Det, der selvfølgelig er det helt store, det er, dels, at de får folk ind, det vil sige, at de har et kundegrundlag, som er relativt stort, og dermed kan man sige, får mulighed for at forhandle endnu bedre priser hjem hos deres leverandører, for at de så igen kan tjene på, at folk går ind og køber i deres butik. Og det her det er et godt eksempel på, hvordan man egentlig kombinerer den her mere, vi vil gerne lige prøve tingene, og vi er egentlig villige til at committe os til at prøve tingene, og betale for det. Og når man først er nået derhen, hvor folk rent faktisk vil betale for markedsføring, så har man en ret stærk business case. Men også let at kopiere. De blev nødt til at opkøbe nogle af deres produkter, Jollybox i UK, for at ekspandere yderligere i Europa. Og der er måske allerede nogen, der sidder her og tænker, hey, det er det samme som My Beauty Box her i Danmark. Så man kan sige, der er også en ulempe ved det her. Det er de også rigtig stærke på, fordi en ting er, at de har skabt en kanal fra det fysiske til det digitale. Det er også, at de reelt set går ind og bruger de digitale medier, som bliver kaldt sociale. De har dem ikke bare. Når jeg bruger ved Birchbox, og jeg gerne vil have en kupon til at få procenter på min subscription eller et produkt, så skal jeg reelt set både gå rundt på Pinterest, på Facebook og reelt set også YouTube for at samle forskellige puslespilsbrikker til at få billedet af den kupon, jeg skal bruge. Det vil sige, at hver af de her kanaler, de går ind og påvirker hinanden. Det er ikke sådan noget standalone. Og det er meget tydeligt, også hvordan de er inkorporeret. Bare gå ind på Facebook, jamen så har du allerede adgang til Instagram og Pinterest. Så hvad hedder det? Ja, det bliver kaldt the demand for discovery. Ja. Altså jeg synes, det er en genial case med, at man er i stand til at tage penge for sin markedsføring. Og samtidig har set denne med, at ikke bare skal det være nemt for os at prøve noget nyt eller have adgang til at finde ud af, hvordan tingene er, men at vi i lige så høj grad kan sige, genindtage en rolle som rådgiver. En rolle, der egentlig var blevet frataget lidt, hvad skal man sige, butiksaspiranterne og andre, ved at vi selv kunne klare det hele. Men at vi nu går tilbage til, at hvis I rent faktisk giver mig noget mere, hvor jeg kan se en værdi i det, jamen så er jeg måske også større tendens til at tro på det. Og nu har det handlet meget om hvad der foregår sådan mere eller mindre rent online. Det fysiske butik gør comeback, og vi har et par eksempler. Altså, I kender nok alle det her billede. Det er fra HomePlus, Tesco's afdeling i Sydkorea, hvor de lancerede det her med at sige, jamen, hvad er forbrugerne i Sydkorea for nogen? Jamen, det er nogen, der har travlt, og de har ikke så meget tid til at shoppe. De rejser meget med metro. En time med metro, det er ikke unaturligt. Så hvordan understøtter vi det, når vi faktisk gerne vil levere dem forskellige produkter til hjemmet? Jamen, det gør vi ved at lave en shop nede i metroen. De er også utrolig skarpe på teknologien. De er nok et par lysår foran os her i Danmark. Og I skal medtænke, at det her det er en 3-4 år siden. Så de brugte telefonen, hvor de kunne scanne hver eneste produkt på de her vægge, som bare var sat op, uden at produkterne var fysisk eller noget. Og på den måde handlede de, og på den måde fik de varerne leveret, når de kom hjem. Det er en rimelig gammel case, det her. Man kan sige, produkterne blev aldrig fysiske. Præcis. Herhjemme der forsøgte Superbest at gøre det samme, men det var måske mere et gimmick, end man egentlig ville det. Enten det, eller også, at man måske ikke reelt havde lavet den research, der skulle til. Man kendte simpelthen ikke sine kunder. Altså, metroen, jeg ved ikke, man kan ikke engang sidde en time i metro i København, kan man det? Selvom man tager fra ende station til ende station. Så det handler egentlig mere om, lige præcis metroen i København har en anden funktion. Det handler bare om, at vi skal bare hurtigt videre, og vi stopper altså ikke op, fordi vi er på vej til det næste, og måske skal vi skifte til et S-tog. Så en af de ting, man i hvert fald helt sikkert ikke lige havde fanget ved Superbest, det var det her med, hvordan vil vores kunder reelt have tingene? Hvordan er deres adfærd? En virksomhed, der er rigtig, rigtig interessant i den her forbindelse. Og det er nogen, som I alle kender. De har eksisteret siden 1853, så i over 150 år har de faktisk solgt cowboybukser.
det er Levi's. Og man kan sige, at det her med at tage look and feel rigtig alvorligt, det har de gjort hele deres liv. Men så pludselig kom digitale medier, og deres småbrødre, Diesel og Wrangler, de begyndte at have rigtig mange fine kampagner. Det er meget deres take på, hvordan vi skal køre de forskellige kanaler. Men Levi's, de er først lige startet, og en virksomhed, som virkelig er værd at holde øje med, når det gælder Omnichannel. På nuværende tidspunkt er de ved at lave en test, startede i september, med noget, der hedder Hunter. Hunter er en teknologi, der er blevet udviklet i Seattle af en tidligere medarbejder på Amazon. Og det går reelt set ud på, at når du går ind i en butik, så downloader du en app. Med den her app, der går du simpelthen ind i butikken, og du kan se alle cowboybukserne. Det er ikke noget med, at du har tre bunker, hvor samtlige af cowboybukserne er i størrelsen 32-32, fordi det er den mest populære størrelse, så den leverer vi til forbrugerne. Nej, cowboybukserne de hænger bare hver stil, en af gangen. Sådan du kan gå hen og mærke, du kan røre dem, men du skal ikke igennem en bunke eller noget. Så det her convenience, det kommer til dels ind over butiksoplevelsen. Men hvad sker der så, når jeg gerne vil have min rigtige størrelse? Jamen så går du netop hen med den her app, og så scanner du, kører den bare henover eller tapper, og så hvad den kan du vælge størrelse. Og hvad der simpelthen er kronen på værket, det er, at når du har gjort det, så trykker du, at du gerne vil prøve det. Og på et tidspunkt, ligesom når I står ved bageren, jamen så siger det ding, og så står det nummer 57, og så står der også, at prøvenummer nummer 7, det er parat, og så ligger alle dine cowboybukser derinde. Det er sådan en teknologi i deres backoffice, som vi reelt set også kender fra apotekerne i Danmark, hvor de tager deres medicin ned af sliskerne, så det er ikke noget stort monster bagved. Vi kender det også fra Nike Store i London med deres tubes, hvor man spørger om en sko ved en ekspedient, og så bliver den sendt igennem hele butikken i den her tube. Og det, der er så interessant, at man siger, at Nike de har så den her ekspedient. Altså, her slipper man for ekspedienten, om man vil. Altså, nogle gange så er de sgu røv i at tjene. Beklager. Det er de. På den anden side, så kan det så også være, netop hvis man tager den oplevelse omkring Brundt, hvor man måske er over en helt andet grad af rådgivning og betjening, så er det måske ikke det her. Men det her det er et eksempel på, hvordan man er med på, jamen altså, det skal virkelig være let for mig at finde det her frem, og måske vil jeg egentlig helst bare lige gøre det selv, uden at skulle til at forholde mig til alle mulige andre mennesker. Men det, der især er interessant, det er jo, en ting er, at man smider mennesker ned i butikken. Det er så, hvad det er. Men det her koncept, det gør jo også, at du egentlig opsamler de her data, og du lægger egentlig det ud til forbrugeren selv, og sørger for at opdatere de her data. Så på den måde er det også utroligt, hvad skal vi sige, omkostningsfrit næsten i forhold til den her opsamling af data. Og man kan sige, at en lille bonus-ting ved det her, det er, at når du har købt dine cowboybukser, og du gider ikke at tage dem med hjem direkte fra butikken, så som Thomas han sagde i starten, den her med at samarbejde med andre platforme, andre teknologier, andre leverandører, så har Levi's ikke kun samarbejdet med Hunter, de har også samarbejdet med Google, fordi at den her same day delivery, som jeg har snakket om til Google Shopping Express, den vil Google selvfølgelig gerne prøve i New York, hvor det her projekt det foregår. Så den tager de nytte af der. Og Levi's, de har jo ikke stået tilbage for de andre, der var i stand til at tage ejerskab over research-fasen. Flipboard, som var en af de første, hvad skal man sige, det blev kaldt noget af den første reelt anvendelige iPad-app i sin tid, lavede i samarbejde med Levi's et magasin på iPad'en. Og det, der var forskellen, det var egentlig, jamen igen den her inspirationsting, som egentlig foregår på noget, man ville karakterisere som måske et socialt medie. Jamen, du kunne købe inde i det her magasin. Der var en købsknap, og så fuldendte du egentlig dit købsflow der. Så på den måde, igen, hvor vi egentlig er inde og siger, jamen, du er i gang med at researche, du er i gang med at lade dig inspirere, men i øvrigt, så har vi lige rykket det her køb lige lidt længere frem, for at, at gøre det lettere for os at sælge noget i virkeligheden. Og hvis man skulle se sådan lidt ud i fremtiden, så kunne man jo godt sige, at hvis de fik Hunter-teknologien ind på deres Flipboard-shop, sådan at den her link imellem de forskellige kanaler, om du var på Flipboard,
om du var nede i butikken, eller hvorhen du var, så havde du, var der faktisk et link imellem alle de her kanaler. Ikke kun til inspiration, men også til det direkte køb, og allervigtigst, logistikken omkring levering. Neiman Marcus har samarbejdet med, det er en, hedder sådan noget, en kæde i USA. Ja, sådan lidt upscale department store, tror jeg, man kalder det i USA. Har samarbejdet med en firma, der hedder Signature, omkring en mere personlig købsoplevelse. Basalt set handler det om, at det er selvfølgelig målrettet kvinder. Det er klart. Det handler egentlig om, at du via den her mobil app, som det er, får tilknyttet en personlig shopper. Derudover, så vil jeg sige, jamen, så er der adgang til din, ligesom dine veninder og din vennekreds. Det, der er interessant, det er, at jamen, du står og siger, hov, jeg ved ikke, hvad jeg skal tage på i aften. Det ved jeg ikke, om I nogensinde har hørt jeres kone eller kæreste sige. Så kan de connecte med den her personlige shopper og siger, hey, jeg ved ikke, kan du ikke lige prøve at finde noget frem? Og det, der så sker, det er, at han går i gang, ham her shopperen, og kommer med nogle forslag, som hun så egentlig får tilbage på sin skærm eller mobiltelefon. Det, der selvfølgelig sker, det er, fordi hun kan jo ikke træffe den her beslutning uden at vide, hvad veninderne synes. Det er, at hun så rent faktisk kan dele med sine veninder via det her, som så giver deres feedback på, om vi synes, den her klæder er skide godt, du ser flot ud i orange, osv. Så hun får den feedback, men den feedback får ham personlig shopper også. Så det vil sige, at han over tid kan begynde at udbygge sin viden omkring, ikke bare hvad vil sige, kunden her, kvinden i centrum, men også hvem der egentlig af hendes veninder i hendes netværk er vil sige, den, der har den største påvirkning af hendes køb. Og det, der så sker, det er, når man har været igennem det her flow, og så går man ned i butikken, og så tjekker man ind, når man går ind i butikken. Og det vil sige, så kommer den personlige shopper ned og siger, okay, nu kom du. Godt. Hej. Velkommen til. Nu skal du jo se de ting, jeg har lagt frem. Så der er hele den her VIP-fornemmelse oveni, når man ankommer til butikken. Og man kan sige, at du går egentlig fra din personlige app til dit personlige dressroom, til din personlige assistent. Det var tre kanaler, du indtog der. Plus, at du faktisk har koblet sociale medier på, fordi at en shoppingoplevelse, jamen det er ofte socialt, især når det handler om tøj. Ja. Og en af de ting omkring det her med netop at få adgang til netværket, og hvem der er key influencers der, hvor man har mange, altså folk iværksætter social listening projekter, det ene eller andet, det er sådan meget bredt for at finde ud af, hvad sker der derude. Her er man egentlig i stand til at zoome relativt ind i det netværk, og dermed også, hvad man siger, set fra den personlige shoppers side, hurtigere finder frem til, hvad betyder noget, og hvad er vigtigt for den her kunde. Og man siger, prikken over i er måske, at den også tager organisationen med, for det er klart, at det her med at skulle understøtte en kundes købsoplevelse på tværs af, hvor end vi måtte finde os, det kræver også en organisation, der er i stand til at støtte op om det. Og udover det, der vender ud mod kunden, og det, der er som personlig shopper i den dialog, vedkommende har med kunden, så er der også noget til intern brug, og det vil sige, at du egentlig får en form for, du kan kalde det CRM, eller for den her assistent, der siger, okay, det her det er mine klienter, hvornår har jeg sidst haft kontakt, og dermed også ligesom præferencerne, der popper op, når det er sådan, det begynder at være tid til, at nu skal vi til at have en aftale igen, eller hun har fødselsdag der, eller hun plejer. Den her med, at man rent faktisk også kan begynde at dele kalender. Og så er det selvfølgelig sådan, at manageren han bliver rigtig glad. Så kan jeg se, hvem er det rent faktisk, der performer. Hvem sælger, hvem sælger ikke. Og igen den her med at sige, at en omnichannel udadvendt, det er rigtig vigtigt, at alt det hænger sammen. Men for at det skal kunne gøre det, så er rent strategisk at gå ind og arbejde med organisationen. Måske nogle gange det første hygiejnefaktor. Altså, man kan sige, en ting er, at vi har set nogle eksempler, som fokuserer utrolig meget på logistik og hele den der fulfillment-del. Her er så også, hvad man siger, mere nogle, altså et eksempel på nogen, der egentlig er kunderettet, men som samtidig har det her virkelig interne organisatoriske værktøj. Og der er nogen, der snakker meget om at bryde siloerne ned, og det er ikke nødvendigvis det mantra, vi vil fremhæve, men mere, at man er i stand til at sige, jamen, vi som kunder, vi er interesseret i købsoplevelsen, vi er ikke interesseret i, hvordan og hvorledes I er i internt organiseret. Så kan man allerede, når man tænker kundeoplevelsen, få nogle værktøjer ind, som understøtter det. Så er man langt. Det var alt for i dag.
Og lige for at opsummere nogle af tingene, så har vi et par takeaways. Man kan sige, der er ingen tvivl om, at altså, landskabet det, omkring konkurrenter, det er utroligt blurry. Vi ser brancheglidninger, vi ser, at vi hver især lige pludselig bliver konkurrenter til, eller kan gå hen og blive konkurrenter til etablerede virksomheder. Men det betyder samtidig også, at mulighederne bliver flerfoldige. Vi kan selv bruge de her netværk, udnytte de tendenser til at gøre vores købsoplevelse bedre. Jeg bliver ved med at snakke om convenience. Det er fordi, du har børn. Og det er fordi, jeg har børn. Jeg tror også, hvis man har et job, der kræver meget osv., så tror jeg også, man sætter pris på det. Og generelt så tror jeg egentlig, det er i hvert fald det tendens, vi kan se, det er, at generelt så sætter man bare pris på, at man ikke skal bekymre sig om det, der ikke er værd at bekymre sig om. Og hvis man vil levere det til sine kunder, jamen, så handler det om, at man er i stand til at designe den her købsoplevelse, uanset hvor jeg som kunde vælger at møde jer, det vil sige på tværs af alle de her touchpoints, for rent faktisk at kunne drive salg i sidste ende. Og ikke mindst, ja, vi researcher. Og vi har i lang tid fokuseret på, hvordan vi får ledt folk igennem alle de her steps, til at der er nogle store spillere og nogle mindre spillere, der begynder at mere til ejerskab og sige, fordi vi shortcutter sgu det der. Altså vi ved, at vi researcher, så lad os bare komme ind tidligst muligt i den researchfase, så vi har mulighed for at konvertere jer. Det er ikke sikkert, at I gør det. Det kan godt være, at I vælger at researche videre, men den mulighed har typisk ligget meget længere hen i forløbet. Nu er der nogle spillere, der siger, ved I hvad, vi smider skidt muligheden for at købe længere frem. Og lige så vigtigt, den der med, at research kan være med til at gøre, at virksomheden udvikler sig med kunden, som vi så ved, Spotify og Birchbox. Ja. Sådan at man faktisk skaber loyalitet på den konto. Ja. Og med, altså en ting er, at man flytter point of sale frem, men også man kan have mulighed for at genindtage den rolle omkring rådgivning. At folk søger nogen, der er med til at indsnævre valgmulighederne, uden at føle, at de bliver indsnævret, selvfølgelig. Kort sagt, når vi snakker omnichannel, så det handler ikke om, det er noget, man kan vælge som virksomhed. Det er sådan, kunderne de forholder sig til. Det er med til at udviske, hvornår vi er online og offline. Og man kan sige, i og med, at vi også har en teknologi, der bliver mere og mere usynlig, jamen, så forsvinder det der skel. For at vi ligesom kan håndtere det omnichannel, så handler det simpelthen om at få lagt den strategi, der skal til, hvor vi tager højde for, hvad er det vores kunder, hvad kan vi selv med vores organisation, hvilke data har vi og har vi behov for, hvordan sikrer vi en sammenhæng på tværs af alle de kontaktpunkter, vi har med vores kunder. Man kan sige, meget kort sagt, kunden i centrum for alt, hvad der handler om handel. Og ikke e-commerce, men bare handel. Præcis. For det foregår på flere kanaler end det digitale eller jeres e-commerce website. Jeg tror, der er tid til spørgsmål. Man kan sige, et spørgsmål, jeg fik, vi holdt den her morgenbriefing i sidste uge i Aarhus. Der var en, der spurgte om, jamen, hvad er marketings rolle så i alt det her? Og det er jo egentlig en god pointe, eller et godt spørgsmål, fordi jeg vil våge at påstå, at langt de fleste steder, så har man stadigvæk opdelt forretningsudvikling og produktudvikling fra marketing. Marketing er noget, man pakker udenom produktet, når produktet ligesom er færdigt. En af de ting, som den her omnichannel oplevelse eller bevægelse, om man vil, kræver, er mere, at marketing er med inde i processen. Altså, jeg synes, Birchbox er i virkeligheden et super godt eksempel, hvor marketing og del af produktet rent faktisk smelter sammen. Og det er måske det, marketing skal tage med sig, den rolle, de skal have omkring købsoplevelsen af omnichannel, det er, jamen, der skal leveres noget. Det, I kan, det er at væve oplevelsen på produktet. Den her med, når I leverer marketing, så er det noget, jeg kan tage og føle på. Det er noget, der giver mig noget. Jeg får for eksempel de her samples, som jeg godt kan lide. Hvordan giver vi den service, som er brugbar, ikke bare et eller andet gimmick? Man kan sige, bankerne har i mange år fokuseret på de her beregnere. Jeg har sådan lidt en dialog med dem om, at jeg synes tit og ofte, at de her beregnere, de er simpelthen alt for overordnet og resulterer egentlig bare i ring til mig. Så næste skridt må ligesom være, jamen, hvis I har alle de her data osv., hvordan er det, at vi udbygger
vores marketing til rent faktisk at gøre, at vi mere kan smage det produkt, jeg får i den anden ende. Så tror jeg, at vi siger tak for i dag. Mm-hmm.